Jeg står her med vores cheftræner, Christian Flint, og han har lovet lige at fortælle os, hvordan vi kommer tilbage på sporet her, når vi nu skal til Middelfart på lørdag. Christian, en kamp på Middelfart Stadion, et hold, du tænker, vi har gode chancer mod, eller hvad? Ja, selvfølgelig har vi det. Vi kender dem rigtig godt. Vi spillede en træningskamp mod dem i sommer. Det er selvfølgelig noget tid siden. Vi ligger side om side. Det er kun målscoren, der skiller os ad. Så det er jo selvfølgelig to hold, der tørster efter en sejr. Vi har vundet over Kolding. De har 5 uger gjort det. Så det bliver selvfølgelig en svær kamp, men vi har en klar forventning til os selv om, at vi kan gå ned og yde den energifyldte indsats, der gør, at vi kommer derfra med 3 point. Og når vi kigger på Middelfart, for dem, der ikke lige kender dem og ved, hvordan de nu praktiserer fodbold, hvad er det for en type af fodbold, de spiller? Jamen, folk, som har fulgt med og kigget i divisionerne de sidste mange år, det er teknisk rigtig godt for fodboldhold, der fremad banen har en masse fart, har en masse teknik, har noget opfindsomhed. De har heller ikke fået helt, som de har fortjent, der mener jeg også, os selv. Så det er et rigtig, rigtig fint hold, spillet mange jævne kampe, men har ikke lige fået tippet vægtskålen mest over på deres side. Men ikke desto mindre, så er det et hold, vi har kæmpe stor respekt for, og den her række, den ved vi jo bare, at den er monster tæt. Så et teknisk godt hold, men vi har også kigget på dem og ved, hvor vi kan gå ondt på dem, og det håber jeg, vi kan gøre flere gange. Og det er et hold, som lige har fået tilført nogle af de spillere, vi kender også fra tidligere, blandt andet André Bjergård, der var her, Hans Vaslakis fra Kolding, og Høgsholt er ikke sådan, han hedder, deres midterforsvar. Ja. Så de har vel også fået ud og forstærket til den her sæson, eller hvad? Ja, det gjorde de jo i sommer, ikke? André kender vi jo særdeles godt herfra. Har ikke spillet så meget det sidste, har også stået over med karantæne. Høgsholt spillede mange divisionskampe for Kolding, Faslagic lige så. Det tyder jo på kvalitet, selvfølgelig godt det, men ja, lidt ligesom os har de ikke fået tingene helt til at spille, og det håber jeg selvfølgelig, at vi kan forlænge med en enkelt kamp mere. Og jeg stod og kiggede i træningen herude. Der var et par stykker, der ikke var ude at træne i dag. Jeg ved også, at vi har et par karantæner, men ellers, hvordan ser det ud sådan skadesmæssigt? Jamen, der ser det fint ud. Det eneste issue, vi har, det er de to karantæner, Fisk og Cifalino, som vi ved ikke kan spille på lørdag. Ellers så går jeg ud fra, at alle mand, de er klar til lørdag. Christian, nu vælger jeg at blive væk, ligesom jeg går til kampen i Kolding, så skal vi ikke bare tro på, at det er det, der skal til, for at de 3 point kommer? Og så må jeg jo blive væk resten af sæsonen, på udebane i hvert fald, hvis det er det. Jamen, du bliver nødt til at ofre dig, hvis det nu viser sig, at det er der, grunden den ligger, så må vi jo se, om vi kan udvide det til en enkelt hjemmekamp eller to, så vi kan være helt sikre på, at det ikke bryder stimen. Men Christian, lad os håbe, vi kommer tilbage på sporet, og så, jeg sagde sidste gang, får sat gang i en lille stime måske også, og får nogle sejre hen over de næste uger her. Ja, der er ikke noget, vi hellere vil. Vi synes jo egentlig, vi er inde i en god periode, og kom med en masse energi mod Brabrand. Desværre i anden halvleg får vi ikke bragt den energi ind i det, som vi skal, og folk har måske også været en lille smule mentalt trætte efter de hårde uger, vi har haft. Men altså, vi kommer op på hesten igen, det er ikke et sekund i tvivl om. Vi ved godt, hvad det er, vi skal arbejde med hver eneste dag, og vi ved også godt, hvad det er, vi skal bringe til kampen på lørdag. Det er overbevist om, at gutterne de kommer til at gøre. Lad os tro på det, og så held og lykke, og prøv på med gangen. Mange tak.